Hej, det var faktisk rigtig rart, at du lige kunne komme forbi og lige kigge min video, når man tænker sig på, hvor mange andre videoer der findes på YouTube. Men i dag, der vil jeg lige snakke om Google og YouTube, om hvad jeg synes, der faktisk er de store fejl ved YouTube nu for tiden. Og jeg ikke helt forstår de ændringer, som Google de laver. For eksempel, som du kan se her, så har jeg så nogle forskellige videoer her, og hvor man så for eksempel kan se selve ratingen, hvordan den egentlig bliver misbrugt. For eksempel, bare fordi at man måske synes, at for eksempel en video om en bog, for eksempel er kedelig eller sådan noget, så skal den simpelthen bare have en pil nedad. Der er jo så mange forskellige måder, folk de disliker en video på. Og det er faktisk deri, jeg faktisk mener, at selve fejlen ved Google-YouTube, den er. Fordi man kan ikke rigtig bruge det til ret meget, når man ikke ved, hvorfor folk de eventuelt disliker. Men det de så eventuelt skulle gøre, det er at gå tilbage til stjernesystemet igen. Eller simpelthen helt fjerne dislikes, nu når Google nu gerne vil efterligne Facebook så meget, når man tænker på deres Google+, hvor de også, når Facebook gør noget, jamen så gør Google Plus også noget, når Google Plus gør noget, jamen så gør Facebook det også. Så forstår jeg ikke, hvorfor de ikke bare fjerner dislikesene, og så at der kun kan være likes. Det vil faktisk være meget, meget bedre, faktisk på samme måde, som de har på Facebook. Så, men altså, det er jo i hvert fald selvfølgelig bare min mening. Du kan selvfølgelig have en anden mening, men så må du jo så også pænt kunne begrunde den nede i kommentarfeltet, fordi ellers så gider jeg ikke høre på dig, fordi alt andet der småbørnpæs gider jeg ikke høre på. Og den her video, den vil også helt sikkert få en masse dislikes, hvis det var muligt, men det har jeg så pillet af på min kanal, og kommentarerne de skal godkendes, fordi jeg er træt af, at selve YouTube bliver misbrugt på den måde, den gør. Jeg synes ikke, det vil være fair at have dem, der misbruger det. Jeg vil meget mere have Google for at give dem værktøjerne til at kunne misbruge det. For eksempel dislike. Hvorfor overhovedet dislike en video? Man har flag-systemet, hvis det er en video, den er upassende. Altså ergo, hvis du ikke kan lide en video, så klikker du væk, eller skriver en kommentar, du ikke kan lide den. Du behøver jo ikke engang trykke dislike. Fordi at folk de disliker bare for at dislike, og så har vi allerede misbrugt bare allerede der. Altså ergo, så er systemet sådan set allerede i stykker. Og der er selvfølgelig også nogen, der liker for at like, ikke? Men det er jo sådan set i princippet også misbrug. Og en anden ting, jeg også synes, der er noget så irriterende, det er, den har jo med, at man kan krydse for, man vil show only uploads, eller show uploads only, og den går som regel altid op på highlights, selvom man vælger everything, eller alting, ikke? Og så kan man selvfølgelig se, hvad folk sådan set har uploadet. Det er sådan set ikke noget galt i, men jeg synes filmen den knækker lidt, når man fjerner flueben der. Så kan jeg for eksempel se Shunas her, han har taget en video til favorit. Og så kan man så se, at så er det en, der har uploadet like en video der, og så er det så en, der så har kunne like. Det er jo synes jeg også ganske fint nok, hvis man kan se likes. Men jeg forstår bare ikke, når man har dislikes, hvorfor fanden kan man så ikke se, hvem der har disliket en video? Så jeg har sådan lidt svært ved at forstå, hvorfor man overhovedet har dislikes på YouTube. Når det eneste sted, man kan se det, det er på selve videoen, og der er de totalt ganske ubrugelige og totalt triste at glo på, fordi der er for mange små unger, som ikke ved, hvordan man skal håndtere det. Eller for mange personer, som ikke, for hjernen ikke er vokset helt ud endnu. Men altså, det jeg godt kunne tænke mig og ønske, at de rent faktisk gjorde, det var, at jeg kunne vælge, om jeg vil se, om dem jeg for eksempel har subscribet. For eksempel Shunas her.
hvis jeg så kunne vælge, om jeg kun vil se, hvad de uploader, og hvad de liker, jamen så var det det, jeg så. Så var jeg ikke tvunget til at se, når de er der til favoritter og sådan noget. Men det er jo noget, den anden person så vælger for mig. Fordi at man jo kan jo gå ind i selve sin settings. Så kan man gå ind i sharings. Og så kan man jo så vælge, om man vil vise, når man liker en video. Det er den mulighed, jeg vil have over for de subscribers, som jeg har ret sagt til dem, jeg har subscribet. Fordi det er jo sådan set pisse irriterende, når de har det her system. Fordi det er jo nogen, de går jo helt vildt amok. Og jeg har faktisk på fornemmelsen, at der er mange, der bruger det her med, hvor de ikke har trykket flueben ved show only uploads. Det vil sige, så er der mange videoer, der ikke når at blive set, på grund af, at de bliver spammet med hvad de har gjort som favoritter, og hvad de har liket, og alt det der. Så det synes jeg, det er en smule synd. Og en anden ting, jeg også synes, at de burde lave om på, den linje herude, den er ved at være så hamrende irriterende. Fordi har man små kanaler, eller ja, i hvert fald små kanaler, jamen altså, så er det faktisk først, når jeg går ind og kigger et par af den kanals videoer, at de kan risikere at komme op i, at de kan risikere at komme op. Og sjovt nok, så kan man se her for eksempel, ikke? Nu er jeg også subscribet ham lidt Boogie 2088. Jamen så er det åndssvagt, den er i recommended, når jeg har ham som foretrukne. Men det de rent faktisk skulle gøre, det var simpelthen at gøre den her op til random. Så den ikke er afhængig af, hvilke videoer jeg har set. Fordi mange gange, jamen, hvis man for eksempel er inde på en kanal og sådan kigger hans videoer, så, jamen, så er det åndssvagt, at de skal komme herude, fordi at så har man jo været inde på kanalen og ved, at den eksisterer. Altså. Så det har jeg faktisk rimelig svært ved at forstå, hvis jeg skal sige med alle mening. Så det var faktisk helt talt kun lige det, at jeg sådan set lige har brug for at lige sige i dag, hvad jeg synes, der er forkert med selve Google/YouTube. Med at de jo egentlig ikke rigtig giver mig nogle værktøjer, jeg sådan decideret kan bruge, i hvert fald ikke, når jeg er en video-uploader. For eksempel ratingsystem, den skulle de simpelthen fjerne. Altså enten så skulle de fjerne det totalt, og lade det udelukkende køre på kommentarerne, eller også så skal de simpelthen fjerne de der dislikes, fordi man kan simpelthen ikke bruge dem til fanpotter pis, for at sige det rent ud. Hvis du mener, du kan begrunde som helhed, hvad man kan bruge dislikes til, så skal du selvfølgelig også være velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet. Men hvis du ikke kan begrunde det på en saglig måde, jamen så kommer de kommentarer ikke frem, fordi jeg gider ikke at have meningsløse kommentarer på mine videoer. Så hvis du ikke er voksen nok til at kunne formulere dig på en ordentlig måde, så kommer din kommentar ikke frem, og du kan jo ikke rate i mine videoer, ja, så er det jo rigtigt som andre gør jo, så må du finde en anden kanal. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej!